Jeg hedder Thomas Blok, og jeg kommer fra Bygherre, eller det der hedder AGB. Og hvis I undrer jer over, hvad det står for, så skal I slippe for at høre det, for det er så langt, så I ikke selv kan sige det. I dag er det jo håndværkernes dag, og tak for det meget fine byggeri, vi er kommet helt op med nu, og kun lige skal aptere hen i næste par måneder, så er det klar. Vi er meget glade for det forløb, der har været herude, og her er jeg nødt til at rose jer for, at vi i hvert fald er inden for skiven, og jeg er sikker på, at det smule, vi hænger lidt i vandskorben, det skal vi nok få samlet op. Rigtig fint byggeri. Der er altså udfordringer i sådan noget, men jeg synes, at de udfordringer, der har været her, har været overkommelige. Og jeg håber også, at I synes, at det glider, og I kan nå det hele. Jeg har skyndt mig op for at sige goddag og tak til jer, fordi jeg har simpelthen hørt, at vi mærker for pølser og bøfsandwich, før jeg hopper ned igen. Så jeg vil bare sige tak for det, og skide godt arbejde, og hold ud, og fortsat det gode arbejde. Tak, og skål!